Der bliver vi altså hjulpet af fotografer. Det kunne være sådan en ren julekort-motiv, med de der fine røde bær. Hvor man lige kan se det der bær, men de der fotografer, de sender jo et enormt billede og dokumenterer jo alt, hvad der sker. Der kommer ikke en fugl forbi, der vil påstå, der ikke bliver fotograferet. Eller en bullshit-gal. Den er fotograferet tre gange herude. Blandt andet for et år siden. Der blev på den her åbningsdag, der var der en af de fotografer, der kunne stille over i centeren, der fotograferede. Og så er der blevet fotograferet i juletiden, og det er overfuldt. Så tre gange er der åbnet. Og det er jo tre. Og den er jo meget tålmodigt, gør det ikke det? Det må man virkelig udvikle en særlig... Men begejstring må også være stor, når man så får det der overbillede, ikke? Og så siger vi jo det der med, at det kræver held, ja, men man skal udfordre held. Ja, så får man aldrig det held. Så der bliver brugt masser af timer herude, og vi er mange, der er så glade. Hvornår tager I flest billeder? Er det morgen, eftermiddag, aften? Er det forskelligt, hvornår det er bedst? Det er forskelligt, ja. Skud er god.